Hallo og velkommen tilbage til en ny episode af min vej til at blive selvstændig landmand. Først vil jeg gerne sige tusind tak, fordi at der har været så stor opbakning på de sidste par videoer. Det er bare super fedt. Og det, jeg er glad for, at I gider følge med. Ja, i den forbindelse blev jeg spurgt om, hvad det er, at jeg laver, når at, jeg ikke kører for mig selv. Og det vil jeg prøve at vise lidt i dag. Der arbejder jeg hjemme for min far. Så det håber jeg, synes er fedt. Jamen, som, fordi vi har en ældre såmaskine, så er vi nødt til at blande såsæd og gødning sammen. Hvor gammeldags man er. Fordi at vi ikke har en todelt tank på såmaskinen. Så det vil jeg lige gøre, og så vender jeg lige tilbage. Jamen, jeg kan lige fortælle lidt om det gødning, vi bruger. Som I kan se, så er det der en, står der et tal, der står 2613, og foran det, der står NS. Det vil sige, at det her, det er en gødning, der indeholder kvælstof og så svovl. Og det første tal, det fortæller noget om, hvor meget kvælstof den indeholder. Og det bagerste tal fortæller noget om, hvor meget svovl det indeholder. Så det er en kvælstofgødning, og normalt så vil vi gerne have brugt en fosforgødning, også kaldt en DAP-gødning. Men fordi det her det er en svineejendom, og vi har så meget fosfor i vores gylle, så kan vi ikke bruge DAP-gødning, når vi sår her om foråret. Fordi vi har brugt det hele via vores gylle. Så derfor bruger vi en NS-gødning i stedet for. Og så har vi så valgt, at den smule DAP-gødning, vi har tilbage, som står dernede, altså fosforgødningen, at den har vi valgt at bruge på kartoflerne i stedet for. Så bliver vi færdige med det. Når det er færdigt blandet, så ser det sådan her ud. Og når vi så skal have det op i såmaskinen, så er vi nødt til at tage det med randegraveren, da vores minilæsser ikke kan nå det op. Så vil jeg være klar. Der kunne godt være lidt mere her, ja. Men vi skal ud og sprøjte lidt snart. Der er lidt plusgrader, så... Og vi skal helst undgå at have for meget gødning til at lægge i tanken, når den holder stille. Så kommer vi i gang. Jeg startede med at så forrige for et stykke. Min far han så færdig i går, og så skulle jeg så starte med at så foran her til morgen. Og her, som I kan se derovre, det er bare super godt. Det er en gammel roemark, som er blevet en roemark, der er blevet nedfældet gylde i. Og så er det blevet en dybdehav. Og så ligner det faktisk noget, der er blød.
Så det var helt perfekt. Det er ikke til at se. Jo, som jeg kan se der, så står vi 206 kilo ud med gødning. Og lige for at snakke lidt mere om det der dab-gødning, hvorfor det er, at vi gerne vil bruge det. Jamen det er jo fordi, at dab-gødning er med til at forstærke plantens rødder. Og det er også derfor, vi vælger at bruge den smule dab-gødning, vi har. Den vælger vi at bruge til vores vintersæde, så det har nogle større forudsætninger for at overleve vinteren. Og det er især været vigtigt sådan år som i år, hvor det har været utroligt frossen. Ja, nu stopper det med at være frost, og der er faktisk noget rigtig, rigtig fint vejr. Og vi er kommet i gang med at sprøjte noget DFF, og det vi så i morges. Og som sagt, så fik jeg det her fra Nefælde Gylle, og derfor kan vi så det på 36, hvor vi kan lave vores bum om til, på sprøjten, både til at køre 24 og 36, hvilket vil gøre, at vi har en stor fleksibilitet, når vi nu for eksempel selv kører gylle på vores vintersæde, og derfor står det på 24 meter. Som sagt, så kører vi på autostyring, og så kan I se, at vi har også GPS-luk på sprøjten, hvilket gør, at den selv lukker ned. Og det smarte ved det der sektionsanlæg på sprøjten, det er, at vi ved at køre det over GPS'en, har en meget, meget mere nøjagtig op- og nedlukning af hver enkelt dys. Hvilket gør, at vi som landmænd har meget nemmere ved at undgå overlap af kemi, og derved reducere vores kemiforbrug. Som du kan se herovre, altså 36 meter er en utrolig bred bum. Og det kan være utrolig svært at styre sådan noget manuelt. Da det ikke er så nemt at se, hvor langt man er nået ud med bommen i den yderste omgang. Vi er nu kommet i gang med at sprøjte vores vinterved. Og det her, det er sådan noget af det, der skal have gylde i næste uge. Og derfor vil vi så også have sprøjtet det for ukrudt inden. Da det der vil være nemmere at ramme ukrudten. Og som I kan se, så har vi slået ned på 24 meter ved bare lige at klappe det yderst leden ind. Og det er super nemt, og det er mega nemt at lave om på selve sprøjten også. Så det fungerer bare super godt. Men jeg tænker lige, at vi skal prøve at gå ud og se, hvad det er, vi egentlig sprøjter for. Hvis vi kigger ned her, så kan I se, at vi har de her græsukrutter her, som vi sprøjter for lige nu. Og grunden til, at vi går meget op i at sprøjte dem ud, det er fordi, at vi er her på ejendommen, har vi en masse frøgræs. Og det er utrolig vigtigt, at det er rent for fremmede arter græs, for vi kan lave den korrekte kvalitet til forbrugerne. Ja. Jeg kan se, der er også en anden ukrudt her også, som vi går efter. Og det er det, vi prøver at ramme nu, mens der er sådan en okay temperatur. Nu nævnte jeg før det der med, at vi havde GPS på sprøjten til ligesom at hjælpe med at sektionsaflukke. Jeg ved ikke, om I kan se det, men lige nu der står bommen, der står sådan og hopper lige så stille op og ned. Og det er fordi, vi har højdesensor på den, der hjælper med at holde den rigtige højde. For eksempel hvis vi kører på en skrænt, en skrænt eller en bak, så vi altid holder den samme afstand over afgrøden. Og der er vi med for mennesker vores afdrift fra vores kemi. Og vi kan lige prøve at teste den her og se, hvad der sker, hvis vi sætter hånden under. Så kører bommen op og ned. Og det er en af de der mange nye ting, som er på det nye sprøjter, som hjælper os chauffører med
at optimere det, eller udføre det perfekte sprøjtearbejde. Som I kan se her, så er Daniel. Han er i gang med at have op til kartofler. Hvilket siger, at vi nok skal til at lægge kartofler her de næste. I løbet af et par dage i hvert fald. Og den her mark her, den har fået gylle og noget, der hedder K2 ud fra kartoffelmelsfabrikken. Og så har den fået patentkalde, som er strøget ud ovenpå. Og så er Daniel, han er ved at have dybdehav. Jeg kan se, at der ligger noget gødning der. Så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I har set med. Og tusind mange gange tak for den store opbakning, der har været for filmen. Og de forskellige film, jeg har lagt op. Jeg vil lægge noget mere op her næste uge, når vi skal til at lægge kartofler igen.